På søndag møder vi FC Fredericia, der har et samarbejde med din gamle klub, FC Midtjylland. Og du kender rigtig mange spillerne, der er lejet ud til FC Midtjylland. Hvordan bliver det at møde dem? Jamen, det er altid sjovt at møde nogen, man kender. Og jeg glæder mig også til at se nogle af de gamle gutter på søndag. Giver det lidt ekstra tænding til kampen, og gerne vil slå dem? Ja, selvfølgelig giver det lidt. Man får lige snakket og skrevet ind kampen. Men når kampen går i gang, så ligesom alle andre kamp, så handler det om 3 point. Og det gør det også på søndag. Så er klart, så efter kampen, så er det meget sjovt at kunne have hånderetten. Kan du gøre os lidt klogere på nogle af de udlejede FCM-spillere, dine gamle holdkammerater? Hvem skal vi være ekstra opmærksom på? Ja, jeg synes, vi skal være opmærksom på en Victor Torp. Virkelig god teknisk spiller. Kan med begge ben, og så har han et virkelig godt frispark. Fik vi også mærke sidst, hvor han scorede mod os. Og vi slog Fredericia sidst, vi besøgte dem på Mandiasser Park. Vi vandt 2-1. Hvad skal lykkes, for at vi kan gentage den bedrift? Jamen, vi skal ud og måske have lidt den samme gameplan, som vi havde sidst, vi mødte dem. Holde vores aftaler og strukturer, og så er jeg sikker på, at vi nok skal tage 3 point på søndag. Da vi seneste gang spillede Nordic Bet Liga-kamp i SM Arena, der var vi lige over 1300 tilskuere. Hvad vil det betyde for jer som hold, at der kom lige så stor opbakning igen? Jamen, der er ingen tvivl om, at mod Næstved, der kunne vi virkelig mærke fansene, og det giver os, det kan måske være den 12. mand, som kan gøre, at vi kan tage sejren over Fredericia på søndag. Så jeg kan kun opfordre alle til at komme på stadion på søndag, for det bliver en god kamp med 2 velspillende hold.